Sundhedsstyrelsen er i gang med den årlige alkoholkampagne, der skal få danskerne til at holde sig fra at drikke for meget. Det kan nemlig få store konsekvenser, hvis alkoholen tager over. Det ved 20-årige Magnus Jørgensen alt om. Sidste sommer blev hans alkoholmisbrug så alvorligt, efter han i en længere periode også havde blandet det med hårde stoffer, at han måtte forlade sin læreplads som anlægsgartner. Hans liv tog en ny drejning, og hjulpet på vej af sine kammerater og sin mor, kom han i behandling på behandlingscentret Stien i Vojens. Og nu kan jeg byde velkommen til dig, Magnus, og til din mor, Lisbeth. Tak. Velkommen til. Magnus, Sundhedsstyrelsen anbefaler, at man maks drikker 14 genstande om ugen. I en periode, der drak du meget mere end det. Hvordan kom du derud? Ja, jamen altså, der er egentlig mange årsager til det, men en af de årsager, som jeg ser som den største årsag til mit misbrug, det er lavt selvværd, som har fulgt mig op igennem årene. Jeg har ikke følt mig god nok. Og det var ligesom om, at alkoholen og stofferne, det gav mig den følelse af, at jeg var god nok. Og jeg kunne en hel masse. Jeg kunne se verden i øjnene lige pludselig. Altså. Så ligesom da jeg prøvede alkohol første gang, jamen så blev jeg hooked på det, og så har det egentlig bare kørt derudad. Og bare steget mit misbrug, indtil jeg kom i behandling. Hvor gammel var du, da det begyndte? Jeg var 13 år, hvor jeg første gang fik mit blackout. Altså simpelthen fik drukket for meget? Ja, men jeg fik drukket så meget, så jeg kan egentlig ikke rigtig huske, hvad der skete der. Lisbeth, hvordan er det som mor at se sin søn komme ud i sådan et misbrug? Det er noget af det værste, der overhovedet kan ske for en mor, tror jeg. Kan du prøve at beskrive det nærmere? Jamen, pludselig kan man ikke kende sin søn mere, og han har mange mærkelige undskyldninger for alle mulige ting, og ja, der er bare ikke kommunikation. Hvad gjorde du, da du oplever, at han er ude i det her misbrug, og at det er ved at gå helt galt? Ja, først var jeg jo desperat i lang tid og egentlig tænkte, det er bare mig, der ser spøgelser. Men jeg ringede til Vivi over på Stien og spurgte hende til råds. Jeg har en søn, der gør sådan og sådan. Hvad skal jeg gøre? Kan du overhovedet hjælpe mig? Og det kunne hun. Magnus, hvad krævede det at komme ud af dit misbrug? Ja, jeg var også så heldig, at der var noget familie og nogle venner, som faktisk holdt af mig jo, og som fik sendt mig i en behandling. Men fordi jeg var ikke selv klar på det tidspunkt. Jeg mente ikke selv, at jeg havde et problem. Jeg mente selv, fordi jeg havde arbejde, jeg havde hus at bo i og alting. Jamen, så havde jeg ikke noget problem. Jeg kunne jo sagtens styre min tilværelse. Men det var der jo folk udenomkring, som kunne se, at jeg ikke kunne. Og så hen ad vejen, så er det så også kommet med, at det blev nødvendigt med noget selverkendelse, for mig i hvert fald. At jeg blev nødt til at erkende, at der er ikke mere for mig at hente i alkohol og stoffer. Der er ikke nogen gemt skat. Altså, det er brugt op. Hvordan ser du fremtiden nu? Jeg ser min fremtid som rigtig lys. Dog lever jeg stadigvæk kun en dag ad gangen. Jeg tager i dag med, og så ser jeg, hvad der sker fremover. Men i hvert fald så ser jeg positivt på fremtiden. Det er helt sikkert. Tak skal I have begge to, fordi I var med her. Velkommen. Og vi fortsætter med emnet. Nu kan jeg byde velkommen til Michael Knudsen. Du er leder af behandlingscentret Stien i Vojens. Jeg ved, at I får flere og flere unge ind på jeres behandlingscenter. Hvad er det for en tilstand, de kommer i til jer? Tilstanden den er mere kaotisk. Det er flere psykoser, og de spolerer deres familie mere og mere, samtidig med, at de mister mere og mere selvværd. Er Magnus, vi lige har mødt et eksempel på det, du nævner her? Ja. Helt klart. Det er sådan, at en i misbrug trækker generelt 8-10 personer med ned rundt omkring sig og spolerer hele deres familie med misbruget. Hvad tror du, det skyldes, at der kommer flere unge i behandling? De offentlige medier, ligesom TV7, belyser tingene, og samtidig med, at de ting, de gør i dag, at sprutten er skarpere, og de stofferne er skarpere, og de ting, de bliver mere og mere grænseoverskridende, også over for deres familie og omgivelser. Tak skal du have, Michael Knudsen. Jeg ved, at du fortsætter på vores Facebook-side med at svare på seerspørgsmål sammen med Magnus og Lisbeth. Så sidder I derhjemme og har spørgsmål eller brug for råd om alkohol, så kan I lige nu gå ind på www.facebook.com/TV Syd og få direkte svar.